Den rigtige kost er nok ikke den samme kost for alle mennesker, men der er i hvert fald to ting, jeg tænker på, når jeg bliver spurgt om det, som har med ernæring og kosten at gøre. Det ene er, at jeg møder mange patienter, som har fået nogle meget håndfaste råd af venner og omgangskreds i øvrigt familie, som ofte går på at undgå bestemte ting, eller spise særlig meget af en anden ting og sådan nogle ting og sager. Og når jeg kigger på, hvad vi ved om ernæring, og det er faktisk ikke særlig meget, vi ved om ernæring, så er der altså ikke noget, der tyder på, at en bestemt form for ernæring er bedre end noget andet. Jeg tror, det er rigtig vigtigt at sige omkring kost, at det er nødt til at være ligesom det, man plejer, det man godt kan lide, og det man i øvrigt spiser sammen med sin familie, fordi måltider også er en måde at være sammen på, og ikke kun noget med at få nogle kalorier ind. Men der opstår et særligt problem hos patienter, som spiser for lidt og som taber sig. Det første, der sker, er ofte, at de også mister noget muskelmasse, og på den måde bliver de svækket i forhold til den form, de havde før. Og derfor er ernæring noget, man skal være opmærksom på. Og begynder man at tabe sig som cancerpatient, så er der nogle ting, man skal gøre for at forsøge at indhente det vægttab, man har haft og vende det om. Og ofte vil det være sådan, at kosten er nødt til at være mere energirig, end man måske har været vant til. Så der er ikke noget vejen med mellemmåltider. Der er ikke noget vejen med noget, der er fedt eller sødt, for det giver en de kalorier, som man har brug for, og som man måske mangler, hvis man går og taber sig.